tage mine flætninger ud sammen med mig. Franske flætninger, det kan man se her. Godt. Okay, så vi starter med den her. Ej, jeg hader dem. Au. Yes, og den anden. Meget kort video, jeg ved det godt. Så det er bare, måske en lille short. I don't know, and I don't care. Og først har vi den her. My god. Og jeg er sort med den her også. Jeg har haft den på en hel dag, og så sort med den. Og så har jeg den på en mere hel dag. Så ja. I må se nu. Se til sidst, okay? Okay, jeg vil sige, at det her blev rigtig aggressive. I får se nu. Isn't it aggressive bait? Og jeg synes faktisk, det er faktisk meget aggressive, bro. Okay. Okay, det er meget nemmere, hvis I sidder op ad bilen. Fordi, ja, det er bare social media. Det er den største mængde. Det er den største, der er. Sådan der. Giv mig lige 2 sekunder. Det endelige resultat. Jeg synes faktisk, det blev ret flot. Ej, det er virkelig ret flot. Jeg var kæmpe hovedet. Hold det op. Final reveal om bag. Ser det godt ud? Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald blevet krøllet. Altså. What is this? Man, what is this? Jeg er bare kæmpe hård. Jeg kan ikke engang have dem. Jo, det kunne jeg. Ja, jeg kan godt have dem om bag ørerne. Og det var det faktisk ret flot. Så ja. Farvel.